I dag skal det handle om kreationisme og intelligent design. Kreationisme og intelligent design er nogle begreber, som knytter sig til nogle religiøse grupperinger, først og fremmest i USA, som med de her begreber mener, at de kan levere de alternative forklaringer til dem, vi får fra videnskaben. Forklaringer på universets tilbydelse, på livets udvikling og på menneskets afstamning. I min forelæsning vil jeg fortælle om, hvad det er, de her begreber knytter sig til, og hvad det er for nogle bevægelser, de, de har, vi har at gøre med her. Men jeg vil også komme ind på, hvorfor at de ikke er videnskab, og hvorfor de ikke kan levere det alternativ, som de ellers hævder at kunne levere. Lad mig starte først med kreationismen, som er den, der har den længste historie bagud. Kreationismens grundlæggende påstand, en helt grundlæggende påstand i kreationismen er, at videnskabens forklaringer på universets udvikling og menneskets oprindelse er forkerte. I det Gud skabte verden og mennesket, som beskrevet i den bibelske skabelsesberetning. Det vil altså sige, at det er en religiøs bevægelse, men det er også først og fremmest en kristen bevægelse, vi har med at gøre. Og de finder altså i Bibelen et alternativ eller en anden forklaring på, på, på de her ting, som vi ellers traditionelt henter i videnskaben som bevægelse, kreationismen som bevægelse, kan spores tilbage eller gå tilbage til tiden umiddelbart efter Første Verdenskrig og på amerikansk grund. Det er sådan en, kreationismen er en protestantisk bevægelse, med har rødder solidt i, den, i det amerikanske bibelbælte, og som sagt altså i tiden efter den Første Verdenskrig her. Og hvad er det for en periode, vi har at gøre med her? Ja, det er en periode her, hvor fremskridtsoptimismen den har lidt et alvorligt knæk. Den, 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 tiltro, man har til, at de moderne tider fører bedre ting med sig, den har lidt et alvorligt knæk, specielt i, i konservative kredse i Amerika. Og, og der vender man sig mod eh, tiden sådan almindelige forfald, sædernes almindelige forfald, også på familieområder, skoleområder og andre ting. Og en af de ting, som man også vender sig imod, det bliver videnskaben og først og fremmest darwinismen og Darwins evolutionsteori, som, som altså er fremsat uh, uh, cirka 60 år før, før det her tidspunkt her, som bliver forbundet med det her tidens uh, moralske, politiske og religiøse forfald. Jeg har lige taget et, et citat med her fra, fra den tidlige kreationistiske bevægelse, så det ligesom giver et indtryk af den, den energi, hvormed man angriber videnskaben og det videnskaben står for. Det er fra en prædikant, der hedder T.T. Martin, der skrev en bog, der hedder the High School. Han havde blandt andet sådan nogle bog, bogstande herovre, hvor han, hvor han faldbød sine, sine skrifter her. jeg har lige taget et uddrag fra den her, som jeg lige vil læse op. Tyskerne, der forgiftede det nordlige Frankrig og Belgiens brønne og kilder, og gav de små børn forgiftet slik var engle sammenlignet med de lærere der. På skatteydernes regning fylder vores børns hoveder med evolutionismens dødelige sjæleomstyrtende gift. Evolutionsteorien og undervisningen i denne i skattestøttede skoler er den største forbandelse, der nogensinde har ramt den her jord. Og det er altså, det er altså alvorligt det her. Hvis vi skal forstå, hvorfor at, hvad der er på spil for, i den her kristianistiske bevægelse, både for det her tidspunkt stadigvæk, så er vi nødt til at forstå, at, de har, at man i høj grad har den tror på den tese, at der er evig fortabelse for ikke troende. Og det, som man reagerer mod, det er, at man siger, når, når, børn i skolerne hører om Darwin og hører om menneskets afstamning i de her evolutionsbiologiske forklaringer, så mister de deres tro. Og hvis de mister deres tro, så, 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 risikerer man også, at sjælene bliver, bliver tabte. Og det er altså noget, som man, som man vender sig imod på det her tidspunkt, og det er stadigvæk det, der ligesom giver energien til det her opgør med øh, den her, de her videnskabelige forklaringer, kan man sige. En af bevægelsens tidlige, tidlige fortaler og bannerfører det er ham her, bliver ham her William Jennings Bryan, som er en amerikansk øh, øh, politiker og sådan intellektuel, steg op to gange som præsidentkandidat for, øh, for demokraterne, men bliver ikke valgt. Og han går altså ind i den her bevægelse og bliver sådan der, den store talsmand. Her har han i en karikaturtegning at tager med som, en, som øh, Don Quixote, der, der kæmper med evolutionære vindmøller over her. Den karikaturtegning den bliver tegnet i 1925 i forbindelse med en meget berømt øh, retssag på allerede dengang meget berømt retssag, hvor det er den første af mange retssager, hvor du så at siger har Darwin over for Gud øh, og domstolen skal afgøre, hvem har egentlig ret her. Den første af de retssager, den kommer i i 1925. Det er den der er kendt som som eller eller Scope sagen opkaldt efter ham her over en øh, en ung skolelærer øh, John Scopes. Herover har, har vi Brian fra bevægelsen, som også kommer med i retssagen og bliver, bliver forsvarsadvokat. Nå, men det, baggrunden for retssagen den er, den er, at staten Tennessee, den har indført en, i staten Tennessee har man indført en lov, der forbyder undervisning i evolutionsteori. Der er så dem, de, som er modstandere af den her nye lov, de overtaler scopes til, til at undervise i det alligevel og dermed ligesom overtræde det forbud. Og han bliver så øh, sat for øh, domstolen i den her lille by, en der hedder Dayton, som kommer op på kortet her og bliver, øh, bliver en meget sådan et, et øh, fokuspunkt for hele alle Amerikas øjne på det her tidspunkt. Og retssagen, den kører over flere dage. Blandt andet så kommer så kommer Bryant her, han kommer, han kommer i vidne, bliver lige pludselig indkaldt i vidneskranken, og skal forsvare synspunkterne om at Bibelen kan forklare øh, kan forklare alle tingene her. Han bliver lidt øh, udstillet øh, i den her retssag. Den ender faktisk med retssagen, at John Scopes han bliver dømt for at have overtrådt den her lov. Det har han tydeligvis også gjort. Han har undervist i evolutionsteori, og det må man ikke. Det vidste, vidste man nu godt, at han ville blive, for det ville nemlig give anledning til, at man kunne prøve retssagen ved en højere domstol. Og der, der bliver den så omstødt, og det bliver erklæret forfatningstridigt at undervise i øh, de her bibelske forklaringer. Hvorfor er det forfatningsstridigt? Ja, det er det, fordi den amerikanske øh, forfatning er meget sekulær. Det betyder, at, den, at man, må ikke, man må ikke blande religion ind i undervisningen her. Så derfor falder den her lov, og den bliver så øh, afvist, øh, og, og den bliver så ophævet igen her som forfatningsstridig. Så det er selvfølgelig et tilbageslag i første omgang for den her kreationistiske bevægelse. Men det er nu ikke sådan, at man opgiver euroet. Den energi, man har mod den her kamp, i kampen mod den her, de her videnskabelige teorier og forklaringer, den fortsætter så at sige med, med uformindsket styrke. Man går blandt andet ind og forsøger at påvirke øh, lærebøger for fjernet evolutionsbiologiske forklaringer fra, øh, fra forskellige lærebøger. Øh, og, og, det er sådan den strategi, man konsoliderer sig med egne sammenslutninger og sådan noget øh, i, i, de, i de efterfølgende årtier. Men det næste store brud, der sker, det næste store, der sker i den her kreationistiske bevægelse, det er i, 1961, hvor den her bog den udkommer. Det Genesis flot, altså om syndfloden, den bibelske, de bibelske vidnesbyrd og deres øh, videnskabelige, øh, videnskabelige, implikationer. Og hvorfor er den her, øh, hvorfor reflekterer den her bog så et, et nybrud? Ja, det gør den først og fremmest, fordi den bliver utrolig læst og utrolig udbredt i, øh, i USA. Finder du stort, stort publikum. Men den er også, den, den, øh, det er en bog, der argumenterer for, at jorden, den, øh, det er det, man kalder ungjordskreationisme. At jorden den er 6.000 år gammel, og alle de ting, vi finder i naturen, de skal kunne passes inden for en bibelsk ramme, hvor man også på 6.000 år, hvor man så altså også har den bibelske syndflod til at forklare for geologi og den slags. Det, der er også interessant, det er, at man, ud over, man præsenterer det her som et bibelbaseret videnskabeligt alternativ til evolutionsteorien. Den, I skobsagen var man faldet på, at det var en religiøs teori, der gør man så, ah, vi lancerer det her som et fuldgyldigt videnskabeligt alternativ. Så det er der, man, det er der hvor man ligesom vil sige, at man klæder sig videnskaben for at omgås den her, øh, den her lov. Det er de ene ting, der er nyt her, og, som man, og det er stadigvæk det, som kendetegner bevægelsen i dag. Og det andet, det er, at man også har en ny strategi her, nemlig krav om lige tid. Det skal forstås på den måde, at man i skolerne siger, vi er ikke sådan, at vi ikke overhovedet vil have noget med de evolutionsbiologiske forklaringer at gøre, men der må der være lige tid for to alternative forklaringer. Så der er det, sådan, det her krav om lige tid. Man siger, jamen det er egentlig to uh, alternativer, og hvorfor skulle folk ikke uh, høre begge dele? Og det var jo selvfølgelig uh, et uh, udmærket argument uh, i, i de her øjne, men uh, igen så kommer de i konflikt med, med domstolene. I uh, 1968 får vi igen en, uh, en dom i USA, der erklærer, at den her, såkaldte videnskabelige kreationisme, det er altså stadigvæk en religiøs teori, øh, som er, bare har iklædt sig videnskabens, øh, videnskabens vander. Øh, så der, på trods af det, altså, så de lider det her igen, det her øh, nederlag i retssagene her, men ikke desto mindre bliver bevægelsen stadig stærkere og vokser sig stadig større ud USA. og har gjort det faktisk øh, øh, lige siden. Så efterhånden, som vi, efter vi kommer op i 1960'erne, så kan vi begynde at sige, at der er, sådan, forskellige, forskellige variationer af det her kreationistiske argumenter. Jeg har sådan stillet dem op øh, i forskellige, sådan i starten med den første her, der er dem der, er en relativt lille gruppe, der hævder, at jorden er flad. Ja, de findes faktisk nogle få stykker af. Lidt flere øh, geocentrikere er der, geocentrikere er der lidt flere af, altså dem, der siger, at jorden er i centrum af universet. I USA er det sådan den næste gruppe, der faktisk er den største. Ungjordskreationisterne, ligesom i, i, i Genesis-flotbogen, der, der altså hævder, at jorden er 6.000 år gammel. Øh, men der findes så også øh, det, man kalder gammeljordskreationister. Det er blandt andet dem, der er tilhængere af det, man kalder en day-age-teori. Det vil sige, at der, i tanken er den, at den bibelske skabelseberetning, som vi foregår over de her, de her dage, men en dag for Gud kan godt være en geologisk epoke, så får man lige pludselig en længere tidshorisont at kan arbejde med, og det kan så give nogle, nogle flere øh, forklaringsmuligheder der. Så hver skabelsesdag kan fx være en geologisk periode. Inden for den her findes der også øh, en variant, hvor man hævder det, man kalder progressiv øh, kreationisme, at da løbende er blevet sat nye arter på jorden, så kan man bedre måske få nogle af de her fossile, øh, fossiler til at passe ind i jordens skema. Og endelig øh, har vi øh, nederst på skalaen intelligent design, øh, som jeg kommer til at sige lidt mere om om lidt, men som hævder, at evolutionen er styret af en form for intelligent designer. Men samlet set kan man sige, at det her det er en stort og en stor øh, og meget magtfuld bevægelse. Man har sine egne forskningsinstitutioner øh, flere steder i USA, som altså lever og ja, det er meget væsentligt, de lever sådan deres eget parallelliv liv ved siden af de etablerede forskningskanaler. Det vil sige, at kreationistisk videnskab og den slags bliver ikke taget alvorligt i, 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 tid, i de videnskabelige tidsskrifter. Det lever ikke op til de standarder, man har der, men man har altså sin egen parallelle forskningsinstitution, hvor man også uddanner folk i den her kreationistiske videnskab. Man har også et øh, sin kreationistiske museum, det største museum. Det største af det ligger i Kentucky. Blev bygget til en pris af 155 millioner kroner, så et stort og meget ambitiøst projekt, øh, hvor man kan, hvor som især henvender sig til børn og, øh, og til skolebørn, øh, og som viser hvordan at hvordan at for eksempel ifølge den her forklaring har fantes øh, dinosaurer og mennesker ved siden af, kan man finde ved siden af hinanden her. Øh, på det her sted her, så altså igen mod den her og igen øh, pakket ind også i den her med at at evolutionsteorien, det vi repræsenterer, det, er, det repræsenterer det moderne, et, et fald og en undergravning af de sande værdier her. Og det vi altså kan finde her, det er en, en langt bedre og mere fortrystningsfuld øh, beskrivelse af mennesket og menneskelivets øh, vilkår. Udover de her ting, så er den her bevægelse enormt aktiv på internettet, har været utrolig gode til at bruge internettet til at udbrede de her, øh, de her øh, deres, sådan mere pseudovidenskabelige forklaringer. Også meget magtfuldt øh, i amerikansk politik, særligt i det republikanske parti øh, har de en, en meget, stor, øh, meget stor magtbase der. Så altså, selvom de her forklaringer ikke bliver godtaget i det videnskabelige samfund, så er det altså noget, som fylder utrolig meget øh, øh, i, det amerikanske, i det amerikanske samfund. Og har også, vi har set, øh, nye løbende, nye retssager, nye opgør, efterhånden som den her kreationisme forsøger at, at komme ind på, på skoleområdet. Det har lige taget... Et, øh, et, øh, et, dokument fra en af de senere retssager fra 1987. Der er det sådan, at der er en gruppe af Nobelprismodtagere, som altså går sammen og siger, nu må vi protestere, vi må siger, vi må protestere mod den her, den her invadering af det videnskabelige område her. De laver en erklæring, som jeg lige vil læse et stykke op fra her, fordi det siger lidt om, hvad videnskab er, og hvorfor at kreationisme ikke øh, kan kvalificere sig som værende det. De skriver Nobelprisforskerne her. Hvis et forklarende princip ifølge sin natur ikke kan testes, er det uden for videnskabens sfære. Gennem den fortløbende test af hypoteser tildeler videnskabsfolkene størst troværdighed til de hypoteser, der opnår mest støtte gennem observationer eller eksperimenter. Disse hypoteser bliver kendt som videnskabelige teorier. Hvis en teori succesfuldt forklarer en stor og alsidig mængde af kendskærninger, er det en specielt pålidelig teori. Selv den mest robuste og pålidelige teori er dog forløbig. Nobelprismodtagerne siger altså her, at. Det er den måde, videnskaben fungerer på, og det er, på den måde, det er ikke på den måde, kristianismen den fungerer. Den lever ikke op til de krav, vi har til videnskabelige teorier. Vi savner evidens for påstandene, og de leder ikke til nye, frugtbare spørgsmål. Resultatet af retssagen i 1987 det er endnu et nederlag til den kristianistiske bevægelse. Den lider af knæk, og igen bliver det her krav om lige tid i skolerne afvist. Det betyder igen heller ikke, at man denne gang ligesom lægger sig ned og siger, at ligesom, vi opgiver kampen her. Der er ikke, der er, vi, tog åbenbart fejl. Øh, men den kristianistiske bevægelse lever videre. Øh, en af de ting, som, man også, som den kristianistiske bevægelse også tager til sig, det er det, man kalder intelligent designteori, som dukker op lige nogle få år efter den her retssag omkring 1990. Og som er en ny anti-darwinistisk bevægelse og et nyt anti-darwinistisk argument. Intelligent design er lidt anderledes end kreationisme, fordi intelligent design de afviser så at sige ikke, at evolution har fundet sted. Det, som man siger, det er, at evolutionistiske forklaringer er utilstrækkelige, da livet på jorden er så komplekst, at en intelligens må have interveneret i dets udvikling. Det er sådan set et, øh, et argument, som er, som er gammelt, og som man har brugt tidligere også, men det nye er, at man i højere grad baserer sit argument på sådan noget som på celleniveau, siger den kompleksitet, vi finder på celleniveau, den kan vi ikke forklare med, med videnskaben her. Det andet, der er nye, det andet nye, kan man sige, som er på spil, det er, at man siger, at der er en intelligens, der står bag. Tidligere i den type argumenter var man meget villig til at sige, at den intelligens, det er altså Gud. Det siger man, det ved vi ikke, hvad det er. Vi kan ikke sige, hvad det er for en intelligens, men vi ved, at der må være intelligens. Og så kan man ligesom selv slutte sig til, selv slutte sig til, at det er Gud. Det er rimeligt at sige, at intelligent design i vid udstrækning bliver en ny strategi for undervisning i alternativ til darwinismen efter 1987-dommen. Vi har eksempler på lærebøger, hvor kreationisme bliver, ordet kreationisme bliver erstattet med ordet intelligent design. Som kreationisme bliver heller ikke intelligent design taget alvorligt i videnskaben. Det er noget, som afvises bredt i det videnskabelige samfund. Man hævder blandt andet, hvis man skal tage nogle af de indvendinger, som er de mest indflydelsesrige indvendinger, så er det, at den betjener sig over, overnaturlige instanser i sin forklaring. Og det vil sige, at vi har et naturligt fænomen, som man mener, man ikke har en videnskabelig forklaring på, så smider vi lige en overnaturlig forklaring derinde i, og den går altså ikke i videnskaben. Det andet, som også ligger i forlængelse af det, som Nobelprismodtageren argumenterede for, det er, at den her... Den her teori afkaster ikke nogen frugtbare og testbare hypoteser. Det sige bare et postulat, hvor man siger, her har vi et hul i den videnskabelige forklaring. Øh. Og endelig synes jeg også, det er værd at nævne, at der er mange teologer, som har det enormt svært med den her teori. Altså, det er simpelthen også en dårlig teologi. Man har et hul, og der lægger man så Gud ind i hullet. Og det er, den der idé om at man ligesom have en Gud i hullet, der, det kan være et, det et stort problem, specielt hvis det hul på et tidspunkt bliver udfyldt. Så ligesom ham, dem, der har puttet Gud i hullet, har det med at komme til at se lidt, øh, lidt dumme ud. I hvert fald kan man konstatere, at med nye retssager i intelligent design lider sammenskæbende som kreationismen. Den mest berømte retssag fra 2005 i Dover i Pennsylvania, hvor den konservative dommer John E. Jones han, han fastslår, at intelligent design, er, intelligent design er en religiøs teori øh, i forklædning, øh, øh, akkurat som, øh, som kreationismen er det. Ja, man kan så spørge sig selv om, hvorfor egentlig tage det her alvorligt, beskæftige sig med det her, når det nu tydeligvis ikke er noget, som bliver taget alvorligt i videnskabens forklaring, og lever ikke op til, til de uh, krav om evidens, uh, og vi har meget bedre forklaringer på, på de uh, fronter, hvor den indsætter sig. Men man kan sige, det er der faktisk uh, nogle, nogle ret gode grunde til at gøre, fordi at selvom man kan sige, at i det videnskabelige samfund har man ikke taget de her ting til sig, så er det noget, som har haft en utrolig stor gennemslagskraft bredere i kulturen. Jeg har lige taget et... Uh, uh, et, et slide her, som handler om den offentlige accept af evolution. En, en undersøgelse, som blev offentliggjort i det ansatte tidsskrift Science tilbage i 2006, hvor man kan se graden af altså accept af evolutionsteori og afvisning af evolutionsteori. Den blå farve hernede, den viser accept af evolutionsteori og den røde afvisning. Og helt hernede, lige over Tyrkiet, på den nederste plads, der finder vi, der finder vi USA. Og det må sige sig at være lidt af paradoks, at USA er verdens øh, førende førende øh, nation inden for videnskaber, men altså, der har vi altså en accept-evolutionsteori, som ligger helt nede på under 40 procent. Så det siger noget om, at der er virkelig de her kreationistiske øh, forklaringer her, de har haft en enorm stor gennemslagskraft i det amerikanske samfund. Øh, og tallene er, er, er sådan set heller ikke nødvendigvis øh, for gode over hele linjen, øh, hvis Vi går op og zoomer lidt ind på Danmark, så er det faktisk et sted, hvor hvor Danmark ligger, øh, ligger relativt højt øh, med cirka en, en af evolutionsteori på på procent. Øh. Så det er, det, er jo, det er nogle ret øh, ret høje tal øh, der ligger for Danmark. Det betyder ikke, at vi ikke har haft, øh, vi ikke har øh, intelligent øh, design og kreationistiske bevægelser i i Danmark. Jeg har lige taget nogle, nogle få billeder med, der viser lidt øh, nogle af de forskellige bøger, der kommer inden for den genre og nogle af hjemmesiderne her. Men man kan sige, at grundlæggende så er der tale om en meget marginaliseret bevægelse i Danmark. Det er ikke noget, som har haft en gennemslagskraft i f.eks. den danske folkekirke. Det vil for eksempel, man kan sige, at der er 80 procent accepterer evolutionsteori, der er også cirka 80 der er medlem af Folkekirken. Så må der alt andet lige være et stort overlap for, at man ligesom finder plads til begge dele og ikke har den her modsætningskamp, som vi for eksempel har set i, i USA. Andre steder må man dog sige, at, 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 at den kristneistiske bevægelse har, en, har haft en, en, langt større, en langt større gennemslagskraft. På et tidspunkt andet, kunne I, ligesom man kunne sige, at det her det var først og fremmest et amerikansk fænomen, der havde rod i Bibelbæltet hos konservative amerikanere. Men det vi ser i dag, det er, at den kristneistiske bevægelse den har. Det er efterhånden blevet et globalt fænomen i vækst, og vi finder kreationistiske argumenter inden for en lang række forskellige religiøse kontekster. Det vil altså protestantiske, katolske, jødiske, muslimske, hinduistiske. Jeg har lige sat et, sat et par billeder på her, blandt andet en, en muslimsk kreationistisk variant øh, fra øh, Harun Jaeha, øh, den her en mand, som blandt andet har udsendt øh, 18 af de her store kreationistiske propaganda øh, rundt omkring i Europa. I den katolske kirke, ham, hvor man tidligere har været meget. Øh, hvor man tidligere ligesom, havde, havde meget øh, opgivet sin forbehold mod evolutionsteori, der lyder der igen nu nye toner og siger, at vi er nødt til at tage de her designargumenter alvorligt. Så det betyder faktisk, at man samlet set øh, rundt om i verden er bekymret for øh, for den status, som evolutionsteorien og videnskaben har i undervisningssammenhæng. Øh, Europarådet går eksempelvis i 2007 øh, ud og advarer mod øh, den stigende, en stigende tendens til, at man øh, til at evolutionsbiologien bliver, bliver presset øh, i skolesammenhæng. Vi har set de samme ting gøre sig gældende også i Kanada. I Så det er altså et fænomen, som man, som man også har begyndt at tage alvorligt. Og det er også et fænomen, som, man, som, vi derfor også i videnskaben skal tage alvorligt. Det vil sige, at man i videnskaben har haft en til at sige, at det her det er ikke noget, som har videnskabelig validitet, derfor kan vi bare ignorere det. Der kan man sige, at der har man nok været for hurtig i vinding. Der er det simpelthen nødvendigt at insistere på videnskabens autonomi i forhold til religiøse, i forhold til religiøse forklaringer. Insistere på, at der er forskel på tro og viden og simpelthen komme ind i den informationskamp som i høj grad har fungeret på på kreationistiske bevægelsespræmisser. Og det er selvfølgelig væsentligt her også at insistere på, at det der er på spil her, det er ikke et et opgør med religionen i almindelighed, men netop et opgør på at, med en form for religiøs fundamentalisme, der vil bruge de religiøse, religiøse forklaringer på områder, hvor vi har en, hvor vi, hvor det tydeligvis er de videnskabelige forklaringer, som, er, som har som har overhånden. Det er også en informationskamp som vi som vi, er, som vi også her på dansk grund efterhånden er begyndt at komme ind i i form af en lang række forskellige tiltag. Jeg har lige øh, taget, et, taget et par stykker af dem op her en øh, hjemmeside Evolution .dk, som er blevet til i samarbejde mellem øh, Københavns og Aarhus Universitet, forskere, der fortæller om den betydning, som evolutionsteori har inden for en lang række forskellige videnskaber. Vi har også på, på Aarhus Universitet øh, lanceret øh, Darwin-arkivet, hvor man selv kan komme ind og læse tingene, som Darwin han selv skrev dem. Hvad er det egentlig for nogle teorier, og hvad er det egentlig for nogle myter, der florerer omkring øh, darwinismen? Øh, og det er lige præcis den her informationskamp, som, øh, som det er væsentligt øh, at komme ind i.